I tiden frem mod reformationen i 1500-tallet spiller klostrene en enorm rolle i samfundet. Der er klostre overalt, og det er her, på afstand af verden, og i et liv fyldt med bøn, anger og selvafstraffelse, at det sande kristne liv leves. Og sådan er munken Martin Luthers liv også, da han kommer her til Augustinereremiterklostret i Wittenberg i 1507, og året efter også bliver professor på byens nye universitet. Et af de steder, hvor man tydeligt ser den forskel, som reformationen gør, det er i mængden af klostre, der er i samfundet. I løbet af ganske få år, så forsvinder alle de klostre, som fandtes stort set. God isn't angry with you. You are angry with God. I wish there were no God. Det sker, fordi klostrene mister deres funktion. Det er ikke længere det sted, hvor man skal forlade verden eller holde verden på afstand for at nærme sig Gud. Det gode kristne liv skal leves et andet sted. Det skal leves i verden, det skal leves i familien, det skal leves i arbejdet, som man først og fremmest gør for næstens skyld. Derfor er det da også helt i lutheranismens ånd, at Augustinereremiterklostret her i Wittenberg ender med at blive Luthers eget hjem. Frederik den Vise, som er fyrsten her i Wittenberg, og som er meget glad for Luther, giver Luther klostret som privatbolig, og så skifter klostret funktion. Det bliver nu et ideal for den måde, som man nu forstår, hvordan det kristne liv skal leves. Her gifter Luther sig med Katharina von Bora. Her materialiserer Luther selv de tanker, han har om, hvordan man bedst lever som kristen i familien til gavn for samfundet. Her opfostrer man sine børn, tager sig af gæster og virker i det hele taget til gavn for verden. For verden skal ikke længere holdes på afstand, den skal man involvere sig i. Og det gør Luther i den grad. Gæster fra nær og fjern strømmer til og fra det gamle eremiterkloster i Wittenberg for at høre Luthers tanker og få gode råd. Og byen bliver fra midt i 1520'erne et centrum for det intellektuelle liv i Nordeuropa. Det skyldes ikke mindst Luthers undervisning på universitetet. Den store bygning her bag mig er universitetet i Wittenberg, som er forholdsvis nyt, da Luther kommer hertil. Her bliver Luther professor og begynder at undervise på en anden måde, end han har gjort tidligere. Han følger humanismens idealer om at gå til kilderne selv og forelæser over de bibelske skrifter, frem for over andres kommentarer. Det virker, må man sige. Universitetet i Wittenberg bliver en magnet for universitetsuddannelse i Nordeuropa. Masser af studerende fra andre byer, fra Skandinavien, navnlig fra Danmark og Sverige, farter til Wittenberg i et forholdsvis stort tal for at følge Luthers og Melanchthons forelæsninger. Melanchthon er en ung, fremadstormende begævelse, der bliver ansat på universitetet i Wittenberg allerede i 1518. En af hans væsentlige opgaver bliver at lave en universitetsreform, der reorganiserer universitetet efter de idealer og det verdensbillede, som reformationen og humanismen er fælles om. Og det nye teologiske verdensbillede ser vi også afspejlet her i Sankt Marienkirche i Wittenberg. Vi står foran Cranachs berømte altertavle i kirken midt i Wittenberg. Og den er ikke berømt uden grund. Her har Lucas Cranach formået at fange det centrale i Luthers teologi på en enkelt altertavle. Det der er omdrejningspunktet for altertavlen, og det Luther peger på, det er den korsfæstede Kristus, fordi det er det centrale i Luthers forståelse af, hvad evangeliet er. Luther stiller sig ikke imellem, på samme måde som kirken på mange måder før stillede sig imellem den enkelte og Gud og forvaltede Guds tilgivelse til mennesker. Luther peger på Kristus, fordi det er i Kristus Guds kærlighed til hvert enkelt menneske kommer til udtryk. Det er menneske, som på ingen måde har gjort sig fortjent til den, for her præsenteret Kristus som billede på Guds kærlighed. Forståelsen af Gud som den, der i kærlighed giver sig selv til mennesker, der ikke har fortjent det, går igen i det store alterbillede, som egentlig er hovedmotivet i Cranachs altertavle. For Luther er det afgørende, at Kristus selv er nærværende, er til stede i brød og vin.
For kun hvis Gud forbinder sig med det helt almindelige og ordinære, så kan man være sikker på, for Luther, at Gud virkelig er den, der elsker det syndige menneske. Det, at Gud er nærværende i det helt almindelige og ordinære, åbner for Luther også til et nyt syn på verden. Og derfor har altermotivet åbne vinduer ud til verden udenfor. For kan Gud være nærværende som den, der giver sig selv af kærlighed i almindeligt brød og vin, så kan man også tro på, at han er nærværende i det helt almindelige liv, der leves udenfor, på borgen eller i byen, som man kan se i baggrunden. Og derfor er der en meget tæt forbindelse for Luther mellem det, der sker i nadveren, det Guds nærvær, der er i nadveren, og det Guds nærvær, der er i det almindelige liv ude i verden. Det er derude, at den kristne, som har modtaget Guds kærlighed i kirken, skal leve sit liv udenfor i kærlighed til medmennesket.